Så er vi kommet ned i garagen, hvor vi er ved at gøre bilen klar. Vi vil lige have den gjort ren og støvsuget, for vi har faktisk ikke været på tur siden januar. Faktisk siden nytår. Der kom der lige en knaller forbi. Men vi er fuld gang. Jeg har blandet godt med sæbevand, fundet støvsugeren frem. Og vi skal jo på en lille testtur i næste weekend, og lige teste, at alting fungerer, og at alting er, som det skal være. Så planen er for i dag at rengøre, få puttet sengetøj ind, og alt hvad vi nu, så den bare lige til at hoppe ind i, når vi får lyst til at køre. Så det er så dejligt, at alt er forberedt. Så er det ikke så stort et arbejde at skal på tur eller på weekend. At man bare lige pakker lige det fornødne, man skal have. Vi plejer bare at tømme køleskabet og lige et par sæt tøj, alt efter hvor længe vi skal være væk. Og så er alting herude. Basic varer og ja. Så det er så meget nemmere. Men det gør I andre måske også. Jeg ved det ikke. Men det er den måde, der fungerer for os. Så er vi ved at være færdige. Camperen, den er clean indeni. Så mangler vi bare udenpå. Det er jeg så ikke sikker på, at vi lige helt når. Men pyt med det. Det skal nok blive godt. Denne gang, der har vi lavet en aftale, eller det vil sige, Kenneth og Anna-Mette fra De Små Veje har spurgt, om vi ikke kunne tænke os at mødes med dem herude på Maritime Øer, hvor der er en skøn autocamperplads. Da de ved, at vi kommer over for denne her egen af og har haft sommerhus, og vores navn ligesom stammer fra det her sted, så sagde vi selvfølgelig, ja, det vil vi da gerne, det kunne da være hyggeligt, og vi lige skulle have et døgn sammen her. Så nu er vi på vej ned til pladsen, hvor vi ved, de er ankommet. Så er vi kommet herud til Maritime Øer, hvor vi lige er mødtes med Kenneth og Anna-Mette. Og prøv lige at se her, det er da lidt hyggeligt, hvad vi har fået besøg af her. Så har vi lige et par heste her, der lige græsser. Det er også det. Det er noget at se. Det bliver det samme. I kender garanteret også det der med ved. Så er vi kommet i vores eget hut, hvis vi kan sige det sådan. På camperpladsen herude i Maritime Øer, og vi ligger lige der. Og så er vi her ved slusen.
Og i morgen skal de vist til at have alle bådene i vandet. Det er lidt af et arbejde. Jeg kan se, at Henrik han går og snakker med havnemesteren. Og I fandt den rette hundeejer. Ja, den hørte til dernede. Det er godt. Det er lækkert, hva'? Det her kan man ikke klage Det er over. godt blevet koldt der. Ja. Lige pludselig. Smukt. Ja. Fin bro, og den der Ja. kom op, den der, prøv at se. Nej, der kom en ny op. Og der sket meget herude. Meget fornyelse, må man sige. Godmorgen. Godmorgen. Det bliver svært. Ja, det blæser ret vildt faktisk. Men vi bliver da lidt underholdt her, mens vi sidder. Fordi at derovre lige bagved, der er de ved at sætte bådene i vandet. Til trods for ret meget blæsvejr. 17 meter i sekundet. Ja, 17 meter i sekundet er måske sådan lige lidt vildt. Men det tager de sig ikke af i hvert fald. Det går bare derudad, som I kan se. Jeg ved ikke, om man kan se det, fordi det er lidt langt væk. Så bliver der sat en båd i lige nu. Det ser meget prof ud. Men det er hyggeligt at sidde her og spise sin morgenmad. Og hvad kan man sige? Drikke sin morgente. Og kaffe. Ja, ikke? Skat. Og det er dejligt. Godmorgen, Kent. Og du sidder i læsiden, godt? Ja, jeg sidder perfekt her og bliver underholdt af at se bådene blive lagt i vandet. Ja, vi var lidt lorenvært her fra morgenen af, om der var for meget vind. Ja, det var godt helt vildt. Ja, der blæste godt i nat der. Ja, det er helt tosset. Godt nok kæft, mand. Og så den der klapperen der, for det sejl er der. Duk. Jamen det er jo vant til jo. Ja. Det var godt nok. Det er jo vant til. Ja, det skal man gøre. Hvad gjorde du over på Sjælland? Jeg har aldrig sagt 1000. Jamen, der er et Kasper dernede. Hvad tankede I derfra? Der var vi over 1000. Jeg mener, det var over 1000, men det var på Sjælland. Så laver jeg med det til. Og først, så er jeg kogt noget vand. Og så har jeg mit lækre tebrev her. Med det gode te. Jeg skal gå med kaffe. Og det foregår sådan her. Halvanden Til mig. til dig. Altså, jeg dør, hvis jeg får kaffe. Jeg kan ikke engang spise chokolade med mokka-smag, så dør jeg. Så. Så der kommer vand i. Og så skal vi lige have prikken over i. De små søde. Tak for kaffen. Jeg håber, den smager godt.
Især med den der. Udsigt. Hvad vi laver? Hvad sidder I og laver? Vi drikker kaffe og te. Drikker kaffe og te. Ja. Og så sidder I og filmer alt det leben deroppe Ja, på så- havnen deroppe. Så er vi rigtig nysgerrige her og følger med i det hele. Det er en ren fornøjelse. Det er fedt med sådan en udsigt, når man nyder sin morgente og kaffe. Ja, fordi der er noget med dig, så kaffe, det er ikke så godt. Ej, det prøver jeg at se her. Jeg bliver bare nødt til at sige, det her, det er gudedrik. Jeg tror, jeg har sagt i en tidligere video, at mennesker, der drikker te, de er faktisk også mennesker. Ja, Så- jeg er et slags menneske. Ja. Ja, det er jeg. Det er jeg. Det er Men du er helt på sikkert. kaffevognen. Ja, på kaffevognen. Ja. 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 Og jeg tænker, når I nu I er kommet forbi, Ja. så skal I vel op byde sin kop Ved du hvad? et eller andet sted hen, Det vil ikke være ringe. når det nu er sådan. Vi siger aldrig nej til en kop kaffe, eller hvad? Nej, Ej, ej. Eller jo, vi siger aldrig nej til kaffe, det vil jeg sige. Og det er jo ikke hver dag, vi har sådan en kaffebod her. Nej. Vi har lige en kaffebod i dagens anledning. Vi har en kaffebod Har der. I tænkt på at køre rundt med det? Jamen det kan da egentlig godt være, at vi lige har fået en god idé der faktisk. Det slog mig lige. Ja. Fordi Skal vi I er have lidt til noget? diesel. Det er jo nødvendigt i de tider her. Altså de priser, der er, så kan det godt være, at vi lige skal have et bitjob. Helt tæt. Så I hende, der fik travlt. Nej. Fordi da jeg var oppe til to, så flytter han jo benene. Ja, jeg kan godt se, det støvet helt ud på. Det Ja, er jo åbnet nu. ja. Nå. Og så kommer hun hen og og åbner de nu? Så siger jeg, ja, men så skal du skynde dig der. Ja. Så hun piskede ned og sagde til manden, så kører vi. Men jeg kan godt se, at hun kom ind og kom løvende. Jeg kan godt se, at hun kom løvende. Ja, det er med at være der. Ham, der kom med den lille hund der, Ja. det var ham, der kørte i den svensk. Nå. Nå. Ham du stod og snakker med. Du stod og snakker med ham. Ja. Ja. Jeg kunne ikke lige se, hvad nummerpladen den var. Ja. Den var på. Nej, okay, men de har travlt derovre, det har de godt nok. Ja, jeg tror, dem der kommer op, jeg tror altså, det er fordi, de skal op og bundmales. Ja, Godt være. Jeg er garanteret ligget derinde Ja. i vinter. Ja. ja, Det kan godt være, at de ikke har plads til dem alle sammen heroppe på en gang, måske. Det kunne sagtens være, Ja, ja. ja. Så det kan ikke være bedre vilkår på sin... Det er dejligt. Det er jo også det, I snakkede om i går, at tilløbsstykket, det er jo den der slus. Ja, det er det. Derude. Det er det. Ja, det er... Det er det. Der er Jeg kan rigtig godt se mange det, mennesker. deroppe, hvor jeg sad i morges og tog min kaffe, fordi det var det eneste sted, der var læ her. Altså med alle de borer og markier, hvad hedder det? Hvad hedder det? Det hedder ikke paraplyer, hvad hedder de? Parasoller. Parasoller, ja. Det Bord var og det, det hedder. parasoller. Ja. Bord, parasoller og iskiosk, og så kan man sidde og grine lidt af alle dem der skal op og ned i slusen. Lige præcis, og hold øje med dem jo. Deres blodtryk er helt sikkert lidt op og køre, når de skal igennem slusen, fordi der kan være mange både inde i slusen Ja. på en gang, men det er meget underholdende. Ja, og- det er. Og vi ved jo, at der er en del af dem, der kører autocamper, der rent faktisk kommer fra bådeverdenen. Så Ja. det må I kunne, Ja, snakke med om. det kan jeg i hvert fald. Helt sikkert, helt sikkert. Bare rigtig mange gode områder at vandre rundt i. Mange stier. Okay. Og der er noget, der hedder Ørestien, som man kan gå i hele det der, du ser her bagved. Der er simpelthen lavet et stisy, altså en Alle de vandrerute. grønne der. Ja, der er lavet en vandrerute, som man kan gå. Sådan noget med, at man kan komme helt ud til enden over på den anden side også. Ja, du kom langt ud i hvert fald. Ja, Ja. ja. Ja, men altså hvis du går rundt der, så kan man komme op igen her ved slusen. Og så Ja, kan ja, man man- lige gå derop. Ja. Man kommer tilbage hertil. Ja. Du kan ikke fare vild. Der er vand, fare vild. der er vand på alle sider, så du kommer ikke. Det er selvfølgelig en fordel. Ja, men meget lækkert og meget smukt. Altså, det er det. Så afsluttede vi det sidste døgn her i weekenden på, eller i en indkørsel. Og Henriks søn har købt et sommerhus, som han er ved at renovere fra bunden af. Så vi var lige over at gøre lidt her. Vi fandt nogle fliser frem her. Man kan se, så kom der dukkede der lige nogle fliser op her. Og det
Det fede er jo, når man laver sådan noget. Vi kan se, hvor man kommer til. Og de er faktisk fliser her hele vejen rundt. Så dem skal vi da lige have fundet frem. Det vil da pynte helt vildt. Det vil da se godt ud. Målet med denne tur her har været at teste camperen, om alt virkede som den skulle efter den her lange, kolde vinter. Og ja, der var noget, som måske ikke var helt som det skulle. Der var lidt vand fra en slange, der dryppede lidt, og så var der bruseren i bagagerummet, eller hvad man siger, garagen, som var hoppet af. Altså, det var selve slangen. Men det får vi fikset, og så er vi klar til en lang sommer.